Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til et lille videoforedrag, der hedder Hvad er fænomenologi? Jeg vil forsøge at forklare, hvad fænomenologi er, og også besvare spørgsmålet, hvad skal vi bruge det til? Fordi bare tanker af filosofisk art, der ikke har noget med virkeligheden og det daglige tilværelse at gøre, de kan jo være både ligegyldige og uinteressante. Men fænomenologi, det er i den grad brugbart, det refererer til virkeligheden mere end noget som helst andet. Men lad os starte fra begyndelsen. Der er i virkeligheden kun tre store filosoffer i historien. Den ene hed Aristoteles. Han levede før Kristi fødsel i Grækenland. Den anden hed Thomas Aquinas. Han levede i 1200-tallet i Italien og Frankrig. Og den tredje hed Descartes. Han levede i Frankrig og Holland og Sverige i 1600-tallet. Det er de tre filosofer, der eksisterer. Alle andre, der har kaldt sig filosofer og været filosofer, det er bare refleksioner omkring de tanker, som de her tre tænkere har lavet. Og den tænker, vi skal have fat i, det er den mest moderne af de tre, nemlig Descartes. Cogito ergo sum, sagde han. Jeg tænker, altså er jeg. Han havde jo det filosofiske princip, der hedder den kritiske reduktionisme, også kaldet kartiansk reduktionisme. Den gik ud på, at man skulle tage alle de opfattelser, man havde. Her er der en kuglepen, det er en opfattelse, jeg har. Man må ikke slå på børn, det er en anden opfattelse, jeg har. Jeg har en krop her, her er min hånd, det er en tredje opfattelse, jeg har. 7 plus 1, det er 8. Det er en tredje opfattelse, jeg har, eller hvor mange vi nu er nået til. Nu har vi så været igennem nogle empiriske opfattelser, nogle logiske opfattelser og opfattelser, der er knyttet sig an til værdier, altså hvad vi kan kalde kognitive opfattelser. Alle de her opfattelser kan man betvivle på den ene og anden måde. De er usikre. Dermed, at man ikke må slå børn, er det nu helt sikkert. Der var nogle gange, hvor man, en gang, hvor man gjorde det, og der er nogle lande, hvor man gør det. Det kan være, de har ret i virkeligheden. Det er altså en usikker moralsk opfattelse. Det er, at jeg har en krop, er det helt sikkert? Det er det måske ikke alligevel. Det kan være, at jeg er under hypnose. Jeg tror, jeg har en krop, men jeg har det i virkeligheden ikke. Jeg ved jo i princippet ikke, om jeg bare er et stykke hjerne, der ligger i et reagensglas og får elektroder, har elektroder stukket ind i mig, og så sidder der en gal videnskabsmand ved en computer og styrer, hvad jeg skal tænke i den her hjerne. Altså en hjerne helt uden nogen krop. Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, det er sådan, men jeg ved det ikke. Og det er 5 plus 1, det er 6, eller 6 gange 3, det er 18. Ja, det er opfattelser, som jeg har erfaring for at passe. Men passer de altid? Det ved jeg heller ikke. Konklusion, der er kun én ting, jeg ved 100% sikkert. Det er, at jeg eksisterer. For ellers kunne jeg jo ikke tænke alle de her tanker. Og med jeg, der mener jeg ikke min krop. Jeg mener ikke det, du kan se her på videoen. Der kan du se min krop. Du kan ikke se mit jeg i sig selv. Mit jeg er en metafysisk størrelse. Det er et begreb for den tænkende, handlende entitet, som styrer min krop, som styrer mine handlinger, og som er bærer af de værdier og de vurderinger, som jeg kan udtrykke for, når jeg taler, for eksempel her i videoen. Ja, Descartes, han kom altså frem til, det eneste, han vidste, var helt sikkert, det var, at han havde et jeg, et metafysisk jeg.
Og det jeg, som Descartes havde, og som jeg, Jacob Munk, også har, og som du har, og som alle mennesker har, det er jo et jeg, der er intentionelt, der retter sig mod nogle ting. Man kan ikke have et jeg, der ikke retter sig mod nogle ting, fordi jeget er centrum for viljen. Vilje og jeget, det er to sider af den samme sag. Jeg vil hele tiden noget. Det er derfor, man taler om, man har en fri vilje, eller man har en mindre fri vilje. Det er en lang diskussion om, hvor fri viljen er. Men vi har en vilje. Det er der vist ikke nogen, der er i tvivl om. Selv Martin Luther skrev jo en bog om den trælbundne vilje. Så han anerkendte altså viljens eksistens. Og når vi har en vilje, og den her vilje er intentionel, og også den retter sig mod noget, der er udefor, og den er også transcendent, fordi den gennemstrømmer det eksisterende. Viljen retter sig fra mit jeg og frem mod den ting, jeg ønsker, som jeg hader, som jeg elsker, som jeg ser på, som jeg har lyst til at spise, eller som jeg gerne vil holde mig væk fra. Altså, jeget eksisterer og har dels en intentionel form, og dels en form af transmission, en transparent, en overførselsform, som man kan sige en masse om, men det er ikke klog nok til at gøre, så derfor springer jeg videre. Det jeg vil sige, det er begrebet fænomenologi. Det er jo læren om de fænomener, der er uden for jeget. I og med, at vi har lavet den kartenske reduktion og kommet frem til det eneste sikre er, at vi har et jeg, og vi har erkendt, at det her jeg, det altså er transpersonelt. Det er intentionelt, det retter sig mod omgivelserne, så retter det sig mod et eller andet i de her omgivelser, og det, det retter sig mod, det kalder vi for fænomener. Her har jeg en computermus, det er et fænomen. Jeg sidder foran et fænomen, det hedder en computer, og jeg gik ud af et vindue hernede på Cypern, hvor jeg opholder mig, og ud af mit vindue ser jeg en masse hvide huse. Det er også et fænomen, og i baggrunden ser jeg et bjerg, det er også et fænomen. Op i mit hoved har jeg nogle tanker, det er også et fænomen, og jeg tænker på, hvad jeg skal have at spise i aften. Det er altså nogle tanker, jeg har, og hvor meget koster det henne på restauranten? Jamen, mine tanker er også en form for fænomen. Så det, der er formålet med at gennemføre den kartianske reduktion, altså tænke ligesom den franske filosof Descartes gjorde, det er kommet frem til det faste grundlag for erkendelsesprocessen. Erkendelsesprocessen, det er at erkende alle fænomenerne. Nogen vil sige, det er objektive fænomener, men det er det ikke nødvendigvis. Det kan også være subjektive fænomener. For eksempel din mening om Dansk Folkeparti, eller Karl Åges mening om det svenske flag, eller min mors mening om edderkopper. Jamen, der er mange meninger, man kan have, som er subjektive, fordi at de egentlig bygger mere på en holdning, en affekt, end de bygger på noget målbart og noget objektivt. Men alle fænomener, uanset om de er subjektive eller objektive, om de er kognitive eller fysiske, om de er relationelle, handler om forholdet mellem mennesker, eller hvilken karakter de end har, de er alle sammen fænomener. Og vi kan studere dem alle sammen. Og så er der nogen, der siger, at den videnskab, der beskæftiger sig med at studere fænomenerne, den hedder psykologi. Og her kommer den store fejl, som jeg har lavet den her video, for at du og jeg, og forhåbentlig så mange mennesker som muligt, skal undgå at lave. Nej,
Studiet af fænomenerne hedder ikke psykologi, det hedder fænomenologi. Prøv at sige det. Fænomenologi. Og så siger du, jamen hvad i verden er forskellen? Det må da være det samme, psykologi og fænomenologi. Nej, du kan tro, det er ikke det samme. Psykologi, det er en videnskab, som handler om, at menneskets adfærd er styret af dets drifter eller af dets sociale påvirkninger. Der er to teorier i psykologien. Det er, at det er drifter, det er gener, det er det, der kommer indefra, der styrer vores adfærd og tanker. Eller det er det, der kommer udefra, altså miljøet, vi er opdraget i og befinder os i. Der er ikke andre teorier end de to. Det er psykologi. Men fænomenologi, det er noget helt andet. Fænomenologi, det er erkendelsen af virkelig eksisterende ting, som er uafhængig af den betingning, som psykologien bygger på. Vi har jo ikke nogen fri vilje i psykologien. Når jeg hele tiden er styret af arv og miljø, så kan jeg ikke have en fri vilje. Det kan jeg ikke lade sig gøre, for der er en sammenhæng mellem det, der kommer ind i boksen, så at sige, ind via mine sanser, og de handlinger, der kommer ud, og de tanker, jeg gør mig. Jeg er styret af omgivelserne og mine gener og mine behov. Derfor er psykologi en videnskab. Men fænomenologi er ikke en videnskab. Det er læren om, hvordan man erkender. Læren om, hvordan man erkender. Og det, læren, den siger, at vi har potentielt en frihed til at erkende. Og det vil sige, at mennesket har en fri vilje og mulighed derfor for at handle godt eller ondt. I psykologien har du ikke mulighed for at handle godt eller ondt, fordi alle dine handlinger er resultatet af påvirkninger, du har fået udefra. Og det er jo ikke din skyld, at du er født med de og de gener i det og det miljø af de og de forældre. Det er det, der har bestemt, at du er blevet den, du er. Du er, om du så lever godt eller lever dårligt. Det er ligegyldigt i den sammenhæng. Der er ikke nogen frihed, heller ikke en fri vilje i psykologien, og derfor kan det gode og det onde heller ikke eksistere. Mennesket har slet ikke en vilje, men det har mennesket i fænomenologien. Der er viljen, også kaldet intentionen, det er hele grundlaget for forståelsen af de fænomener, der er i verden. Så fænomenologi, det er det modsatte af psykologi. Fænomenologi, det er sandheden om erkendelse af virkeligheden. Psykologi, det er en læring, en videnskab, der studerer sammenhængen mellem påvirkning og reaktion hos rotter, hos regnorme, hos mennesker, hos rige, hos fattige, hos medarbejdere i firmaer og alle mulige steder. Og psykologi er meget nyttigt. Man kan tjene masser af penge på at sætte sig ind i psykologi. Fænomenologi, det er der ikke lige så mange penge i. Men til gengæld er fænomenologi læren om den erkendelsesproces, for fænomenologien er ikke en ideologi. Det er ikke et program, det er ikke en læresætning eller en filosofisk skole. Nej, det er det ikke. Fænomenologien er en bevægelse frem mod at kende sandheden om fænomenerne. Tak fordi du lyttede til den her video.